Jeg hedder Else Marie Sørensen, og jeg er centerrådsleder her på Rosengårdcentret. Rosengårdcentret er et aktivitetscenter under Silkeborg Kommune, så vi har både ansatte, og vi har frivillige, og vi har brugere. Hver eneste uge er der faktisk omkring 1.500-2.000 mennesker, som kommer inden for dørene for at deltage i det, de nu ønsker at deltage i. Nogle kommer her bare for at spise, nogle kommer her for at læse avisen, andre deltager i forskellige aktiviteter. Vi har omkring 75-80 aktiviteter her på stedet, så der er rigtig meget gang i den herovre. Så vi prøver at få så mange som muligt til at komme uden for derhjemme, og der er meget socialt i det her arbejde, vi har her, fordi det er der virkelig meget brug for, og det er jo så alle, der bor i Silkeborg Kommune, som er plus 60 eller førtidspensionister, efterlønnere, som kan komme her og melde sig til de der forskellige ting, som foregår her. Velkommen til Rosengårdcenteret. Og som I ved, hvad vi skriver i avisen også, så er det den første mandag i hver måned, vi har rundvisning af nye brugere. Og vi vil jo selvfølgelig gerne gøre det så godt og vise det så godt herovre, så I også kommer tilbage og bruger huset. For huset er her for at blive brugt. Goddag, goddag. Vi kommer lige med nogle gæster, der gerne vil se, og vi har også et stort tv-hold med, der gerne lige vil høre lidt om, hvor meget de har gang i herinde. Ja. For at begynde med begyndelsen, så er det viskestykker, det er sat op til der. Og der er rigtig mange meter, så der er noget at gå i gang med. Det her, det er så til dækservietter sådan ud over bordet, hvor det er noget for to. Og der skal man lige til fire. Så det var lidt inden det er færdigt. Og så er der den derovre, det er til en jakke. Jeg tror nok, det er sådan en indejakke, der er tænkt til. Og det er også... Det er jo så uld, hvor det her det er bomuld. Og Anne-Marie laver billedvæv, som skal bruges til en fodskammel, som har været i familiens eje i mange år, og så skal den jo fornyes en gang imellem. Så er der en over ved vinduet, hun laver viskestykker i smukke farver. Så meget at se. Nå, nej, nu har du lige rullet op, ja. Sådan er det. Ja. Og den Anna, ved du hvad Anna laver? Det skal også være til viskestykker. Skulle det også være til viskestykker? Ja. Og det her, det er også, det er viskestykkernes tid. Ja. Så det er også julegavernes tid. Ja, det kan man altid. Det er også en god ting at kan give væk. Ja. Det tror jeg, det er. Nej, de er meget, meget flotte og robuste. Ja. Men vores er finere end jyskes. Ja, det er det. De er mest til pynt også. Ja, og bruger til bagestykker og sådan noget. Ja, og til pynt. Men de er gode i brug. Det er de, absolut. Det er en god kvalitet. Så det er ikke en jysk. Og det er jo sådan nogle, når man ser dem til salg forskellige steder, så er det jo noget med 96 kroner eller sådan noget. Men, og der kan man jo selvfølgelig købe det meget billigere, men det er også noget andet. Sådan er det. Den sidste derovre, det er til en jakke. Så, vi mødes hver torsdag, og så kan vi i øvrigt komme hver dag, hvis man har tid og lyst til det. Fordi der er jo ikke andre, der kan bruge vævene her, end netop den, der sidder ved vævene. Det er jo ikke sådan, at der kommer nogen næste uge. Skal vi gå lidt videre? Vi har lige lidt flere ting, vi skal se. Tusind tak.
for en god information. Det er interessant at høre. Og I må gerne åbne op derind til. Ja. Der sidder vores knippeldamer. Ja. Er det ikke fantastisk? Kom indenfor. Der sidder en hel masse dygtige damer og knipler. Og det er i hvert fald en kunstart, jeg er meget duperet af, fordi det synes jeg ser så vanskeligt ud. Men der var en, der sagde en dag, at hvis han kunne tælle til fire, så kom man langt. Er det rigtigt? Nå, okay. Jamen, jeg tror aldrig, jeg kunne lære det. Alle, der kan tælle til fire, de kan lære det. Er det rigtigt? Jeg synes bare, det ser utroligt ud, at der ikke skal mere til. Du har da mange flere end fire der. Ja. Vi starter for 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 af gangen. Nå, okay. Vi har da mange af de her fine dækkeservietter, vores bedste mødre. Ja, men det er... Det her er tørklæde. Jeg kan godt se, det er noget af en større omgang. Ja. Det er tørklæde. Det var et arbejde. Da jeg var 6 år, der begyndte jeg at lære at kniple. Og der havde man en lærerinde inde ved siden af, hvor vi boede. Fordi de unge piger, når de havde fri om eftermiddagen, der gik de så til håndarbejde. Hun havde også broderi og knipling. Og jeg var med, fordi vi havde en ung pige, og så sad jeg på skødet først og lærte at kniple. Men så sagde min lærerinde, jamen hendes mand var snedker, og han havde da lavet et lille kniplebræt, at det kunne jeg begynde på. Og det gjorde jeg dengang. Men nu, når jeg bliver ældre, så synes jeg, det er dejligt at have inspiration af andre, fordi jeg jo holdt op i al den tid, hvor jeg arbejdede og sådan noget. Der var det ikke lige det, jeg lavede. Men så synes jeg, det er dejligt at komme her, fordi vi får inspiration af hinanden, og vi hjælper hinanden på godt og ondt, hvad vil jeg sige, også? Så man bruger kun 2 slag, hvor vi lige vil sige, når det kommer til stykke. Man bruger 4 pinde, og så tager man nummer 2 over de andre, og det der derovre. Det er sådan grundslagene, og det lærer vi så hen ad vejen, hvor mange, og samtidig er det 3 slag eller 4 slag. Men det er noget, man lærer, og så på mønstret er der sådan striber, hvor man så kører efter, og der er så, hvor man sætter nålene i også. Men man lærer jo et meget simpelt mønster først, så vi lærer grundslagene først. Så bliver man jo dygtigere og dygtigere og kan sætte det sammen og sådan. Men det er grundslagene. Andre er der ikke. Og hvordan man kører, det ser man så på det her. Og lige så vel er der et, hvor man også har motivet på, hvor man så ser, hvor mange slag man skal kniple der, hvor mange man skal der og sådan. Så det her, det hører til det her år. Så derfor er man ikke sådan helt, så har man, at der skal man tage 4 slag, og i det blå der skal man tage 3 slag, og i det grønne der skal man tage 2 slag. Så det lærer man jo også, hvordan man skal. Men der er 4 i hver slag, du laver. Okay. Ja. Det er godt nok flot. Ja. Ja, skal vi lige se et andet bord også? Tak for det her. Vi mangler lige en. Vi mangler lige nordgangen. Det er det sidste, så er vi færdige. Ja, ja. Men altså, vores gæster er også interesseret. Nu bliver vi også javet med. Ja, hvad?
Hvad kan du egentlig have det? Hvad for noget? Jo. Er det knibling? Ja. Okay. Er det ikke fantastisk, hvad de laver? Det så? Skulle vi lige se, hvad de laver over ved det andet bord også? Der fortæller dig, hvordan du gør det. Ja, det lærer man jo hen ad vejen. Ja. Sådan. Ja, det er sådan, som vi kan arbejde der. Jeg vil aldrig få det lært. Så er der jo et hul, så skal man sætte en nål i der. Og så går det bare ned til den næste, ikke også? Sådan. Ja. Skal vi videre? Så det er ikke så begyndt. Ja, tak for synet. Og fortsat god arbejdsløst. I er meget dygtige. Der har vi et af to motionsrum her, og det kan bruges om eftermiddagen af alle brugere herovre, lige så vel som en anden aktivitet. Og ellers som formand, der bliver man visiteret til det. Her udenfor, nu står de ikke derude nu. Her udenfor er der petangbaner, og om under halvtaget, der sliber de i de store sten. Vi så de små sten inde i værkstedet, men udenfor under halvtaget, der fremstiller de sådan nogle smukke ting som de her. Og de er jo lige så lækre at røre ved. Men det er jo en helt anden størrelsesorden. Og så som sagt har vi petang, og der har vi også tre hold på i øjeblikket. Her. Det er meget sjovt, og det er virkelig også noget, at vores bruger er interesseret i. Og det kan man se, de går op i et med liv og sjæl. Er de ikke også smukke, de sten der? Fantastisk. Vi skal videre, vi skulle skynde os, sagde han, den gode mand. Ja, det var ham, der styrte klokken. Ja, det er så. Nå, de har låst. Derinde der sidder de og laver nisser, og det kan være, at de vil have fred og ro til det, eller ikke er her i dag. Ja. Vi skal ikke se nisserne i dag. Nej, det skal vi så ikke. Og her har Centerrådet sit kontor. Og herinde, vi kommer lige for en kort bemærkning. Goddag, Ove. Goddag. Hej. Og vi har et... Nej. Ja, vi er så mange. Vi er 16 i dag, 17 i dag, 18 i dag. Og vi har... Vi må godt forstyrre lige lidt. Det er vores datastue hernede. Og Uwe vil gerne lige fortælle lidt om. Kom indenfor, så skal bliver også flittigt brugt. Velkommen til vores datastue. Vi har kunder her i dag, som I kan se. Vi har det, der hedder åben datastue. Det vil sige, at vi fra klokken 10 til klokken 11:30, samtidig 12, der kan I komme med jeres computer og med de problemer, I måtte have, de spørgsmål, I måtte have omkring computeren. Ellers så kører vi kurser hernede, både begynder og for lidt øvede. Det foregår på de 6 maskiner, vi har stående her. Det er kurser, som kører over 10 gange 2 timer. Og vi har et slægtsforskningskursus, der kører på samme måde, og lige sådan et billedbehandlingskursus. Så har vi i de sidste par år også haft mindre kurser, blandt andet i iPad. Og så leder vi med lys og lygte efter en, som kunne undervise i de andre små tablets, fordi de er lidt forskellige fra både den almindelige computer, men også
fra iPad'en. Det er sådan, at vi er i fuld gang med kursforløbet lige nu. Vi kører ind til december måned, og når vi så kommer til januar, så ser vi på vores ventelister, om der er nogen, der har tilmeldt sig, og så starter vi nye kurser op. Og som sagt, computerkurserne 10x2 timer, og de små iPad-kurser, det er 4x2-3 timer, tror jeg det er. Så det er det, vi gør her i datastuen. Det mest spændende, det er faktisk her mandag formiddag, hvor folk de kommer med deres problemer. Fordi der skal man virkelig sætte gang i de grå heroppe. Fordi det er de mest mærkelige ting, der sker på vores gæsters computer. Men sjovt er det. Mærkeligt. Ja, okay. Ja. Tak for det. Tak for Hvis der er nogen, der er interesseret, så har vi en lille blå folder liggende derovre. Der er flere udsolgt. Det omhandler vores kurser, og der er på bagsiden selvfølgelig en tilmelding. Så hvis man er interesseret, så udfyld sådan en og læg den i informationen. Så er I med i opløbet næste gang, der skal til at lave danskurser. Tak skal du have, Uwe. Det er i orden, Anne. Dejligt. Hej. Så er vi ved at være rundt, og så skal vi ned og have en kop kaffe. Kan vi ikke godt trænge til det nu? Ja. Det er et stort hus, og det er så det andet af vores motionsrum. Men som sagt er det om formiddagen, der bliver man visiteret udefra til at lave øvelser herinde med en fysioterapeut til hjælp. Og som eftermiddagen, der kan man skrive sig på til en aktivitet og komme og træne, ligesom man vil. Også for den meget, meget lille sum af 350 kroner om året. Kan du gå i fitnesscenter? Ja, bestemt. Ovenpå har vi jo vores galleri, hvor vi har skiftende ferniseringer og udstillere udefra, der ønsker at komme her i huset og udstille. Jeg ved ikke, vi har dårlig nok tid til at komme op, men kom herover en anden dag, og så gå op i vores... Lige i øjeblikket er der Eskimo-udstilling, og det er meget, meget smukke de ting, der bliver lavet. Her bliver også spillet hasard. Nej, dog ikke. Nej, I spiller pirat, vist ikke også? Ja. Men hun er nok lige gået, men ellers bliver der spillet kort heroppe, og der bliver spillet billard, og så selvfølgelig de skiftende udstillinger herhen af i galleriet, som vi kalder Galleri Rosen. Og det er også smukke ting, der bliver udstillet her, og meget forskellige arter. Så er vi samlet alle sammen herinde. Ja, tak, det vil jeg gerne. Tak for det. Det var rigtig dejligt at se jer alle sammen her i dag. Og ikke bare den her lille korte rundvisning i dag, men jeg håber da også, at I har fået så meget lyst til at gense vores hus og deltage i nogle aktiviteter herovre. Og I kan gøre det, at I kan gå ind, hvis der er et eller andet, I er interesseret i og gerne vil høre nærmere om, så kom bare, fordi det koster ikke noget at komme ind og kigge nogen over skulderen for at se, hvad det er, de laver. Så det er I meget velkommen til. Og hvis der er en eller anden aktivitet, I gerne vil gå til, så spørg ude i receptionen, om der er ledige pladser. Og så det ved de alt om.
Men huset her, det blev indviet for 27 år siden. Men fra først i 80'erne, der var man begyndt at tale om, at det i det her område her, det her Borgergade, Tulipanvej, Rosengade, skulle være et plejecenter, kaldte man det. Og det kom en længere redegørelse, hvor der i lang tid stod et plejecenter, hvor der skulle være boliger til ældre, og så skulle der være værksteder, hvor de ældre, eller vi ældre, vi kunne komme ned og lave et eller andet. Men den blev hurtigt fejet af, bordet den der med pleje, fordi det skulle være et aktivitetscenter, fordi det skulle ikke være et sted, hvor man behandlede folk, eller behandlede de ældre, men det skulle være et forebyggelsessted, således at man kunne, man kunne holde os aktive så længe som overhovedet muligt. Og det er det blinde til. Men stadigvæk lidt, når vi kommer ud. Vi er alle sammen ambassadører for huset her. Men stadigvæk, når vi kommer rundt, så siger de ældrecenter. Og det er vi altså ikke, fordi det vil vi ikke kaldes. Fordi vi er i den grad aktive, så det gør noget. Det kunne I også se herude ved at gå rundt. At det er ikke nogen, der bare sidder og hænger og sidder og fletter tommelfingre. For der bliver folk holdt i gang, både herop og med hænderne. Rosengårds mission er stedet, hvor pensionister, her også efterlønner og førtidspensionister i Silkeborg Kommune, kan give hinanden en indholdsrig hverdag i en atmosfære af livsglæde og respekt. Det er forordet til den bog, vi så her i vores hus. Og brugerinddragelse og brugerdemokrati er en væsentlig del af Rosengårds Centers hverdag. Og jeg har talt om, at der er 85 aktiviteter her i huset i år, og i den der aktivitetsoversigt i kan se, den udgives en gang om året, lige før sæsonstart i september, med de kommende aktiviteter. Og den sælges ud i informationen for en pris af 30 kroner. Men det er for hele det, der sker her hele året. Vi udgiver også, der er også det andet blad, det her Rosenbladet. Der kommer 11 numre om året, hvor der bliver sendt ind til bladudvalget, hvad man gerne vil have med i bladet. Og det plejer som regel at være rigtig, rigtig meget, således at de er nødt til at drosle lidt ned, fordi de må kun have 44 sider, for de kan ikke trykke mere. Men der plejer altid at komme stof nok til i hvert fald noget mere. Men det er så bladudvalget, der bestemmer, hvad der skal i bladet. Men det kommer 11 gange om året, og det koster 25 kroner. Og det er populært at spise her, som jeg også lige har sagt tidligere. Og vi har ca. 60 daglige kunder. Og her fra den 4. september i år genåbnede søndagen. Og det er meget, meget, meget velkommen. Fordi det har været savnet i de der cirka halvanden år, hvor vi fik påduttet, at vi skulle spare x antal mange kroner. Vi har i de 27 år været igennem nogle sparerunder. Den værste, det var i 2009, hvor vi blev påduttet og skulle spare lige knap 3 millioner kroner. Og I kan godt forstå et hus, forholdsvis lille, som det her, og skulle spare 3 millioner kroner. Det er heftigt. Det er en katastrofe. Så vi gjorde det herovre, fordi vi er jo aktive, så vi lavede simpelthen demonstrationer. Gule trøjer, gule t-shirt, bevar Rosengårdscentret, og så med banner og hele balladen ind i Rådhussalen, og så gjorde vi altså opmærksom på vores eksistens. Og der blev skrevet læserbreve en masse. Og det udmøntede sig i, det kan godt betale sig en gang imellem at komme ud med fanerne og protestere. Vi nøjes med at skulle spare 1 million. 1 million er ikke en katastrofe, det er en ulykke. Det må vi sige, og det betød, at vi desværre måtte sige farvel til noget af vores faste personale. Ærgerligt og ulykkeligt. Og centret her, det ledes af en centerleder, der er kommunal ansat. Hun er samtidig frivillig koordinator for ikke bare Rosengårdscentret her, men alle huset i Kjellerup, Gravballelund og et i Såring, og det sidste, det kan jeg huske, men 5 centre er hun ansvarlig for at få koordineret de frivillige. Vi har i de 27 år kun haft 2 centreledere, og den sidste sagde vi farvel til nu her per 31. oktober, og har genansat en i stillingen efter hende, der skal tiltræde her 1. december. Så det er en ny epoke, vi går ind i.
Og hvis, nu ved jeg ikke, hvilken vej jeg kom ind. Hvis I kom ud fra Rosengade via den parkeringsplads derude, så I det? Ja. Der står en kæmpe sten derude. Så I den? Også den? Ja. Den vejer 3,5 ton. Og den blev givet i anledning af Silkeborg byjubilæum, altså 150 års jubilæum. Og kunstneren har lavet vores logo, en rose, og så en solopgang, hvor strålerne de går op og fanger rosen. Den er meget smuk. Se den, hvis ikke I har set den på vej ind. Og vi er, som også sagde, at brugerstyret, og der er nedsat et centerråd, hvor brugerne hver år på generalforsamling i januar vælger 7 repræsentanter, der sammen med centerlederen får hverdagen til at gå op. Og det er så brugerne, der bestemmer, om vi har gjort det godt nok. Der er vi ikke til eksamen alle sammen i centerrådet. Om vi har gjort det godt nok, fordi vi hver især skal komme med, hvad har jeg gjort for det hus her i det forløbende år, og hvad agter jeg at gøre? Hvad er min vision for, hvad jeg vil gøre fremadrettet? Så det er ikke bare, at du sætter ned med en stak papir og tror, at nå, jamen, når jeg er i centerrådet, så kan jeg godt sige at putte mig lidt. Nej, nej. Vi skal være aktive også, fordi brugerne, de bedømmer os, og de bedømmer os benhårdt. Og så har vi jo også nedsat en række udvalg, fordi som sagt, brugerne skal jo også have medindflydelse. Og de vælger selv, hvilke udvalg de gerne vil sætte i. Og så er der en eller to eller flere repræsentanter fra Centerrådet, som ligesom finder ud af, hvad skal vi lave i det udvalg. Og jeg tror, der er 12-13 udvalg? 18 udvalg, ja. Og det største udvalg er selvfølgelig arrangementudvalget, som vi hørte om, der sker noget hele tiden herinde i salene. Det er jo sådan set lidt om, hvad vores hus det er. Og jeg håber, det har givet en positiv indtryk, at I har været med rundt i huset. Og I skal også give en klap til alle til Vilje, der også var med på rundvisning, ja, synes jeg. Ja. Det var så miniserien om Rosengårdscenteret, og vi håber, at I har fået nogle ting at vide, så I følger nysgerrige efter at komme her. Alle jer, der er 60 plusser i Silkeborg. Tak for nu.